Fordelen ved Flex Pergola er, at man får en fjernbetjening, og så kører man bare siderne op og ned, alt efter vejret, og taget kan man køre væk, hvis solen skinner, og hvis det begynder at regne, så kan man bare køre det på igen. Så det er rigtig nemt. Stemningen den er rigtig god blandt gæsterne. Du kan dæmpe belysningen, så om aftenen så er der en rigtig god hyggebelysning. Og gæsterne de synes, det er pænt, og de siger, at det må være nemt for jer, når de ser, at vi går rundt med fjernbetjening og kører op og ned. Når det for eksempel regner, så kan du køre alle væggene ned. Det kunne vi ikke tidligere. Men nu kan du simpelthen lukke det helt til, så der er helt lukket for regn. Og igen, hvis solen skinner, så kan du åbne det helt. Man forlænger helt klart sæsonen, fordi man kan lukke ned, så det stadigvæk er pænt varmt at sidde derude. Og så har vi jo også varmelamper, som man så kan tænde. Du har en fjernbetjening, og så har hver side har et nummer, og taget har et nummer, og så kan du køre det op og ned, og du kan skrue lyset op og ned på et andet nummer, så det er én fjernbetjening, du har, og det er virkelig, virkelig nemt at betjene.